Velkommen til Østersø Deep. Deep blev bygget på grund af stormfloden, som var i 1872, som gav store ulykker på Sydlolland. Så man byggede simpelthen deep for at skåne befolkningen og landet. Vi er så heldige her på Lolland, at vi har lov til at cykle på digerne. Så de 63 km er en rigtig god cykelstrækning. Og man kan jo vælge den ene eller den anden vej, alt efter hvad vej vinden blæser. Fugleflugtslinjen blev indviet i maj 1963. Der sejler færger til Tyskland. De sejler hver halve time og er forbindelsen til Europa. Her hvor vi sidder nu, hvor man i øjeblikket bygger små skibe, bliver der engang bygget kæmpe store skibe af jern. Nu reparerer man både og bygger fiskebåde og fritidssejlere. Velkommen til Femerns Indforcent her i Rødby. Her prøver vi på at informere omkring forbindelsen, som der skal bygges til Tyskland. Vi undersøger miljø, vi undersøger geologi, alt sammen for at lave den bedste forbindelse, som vi nu kan. Vi påbegynder projektet i 2013 og forventer at slutte i 2018. Uanset hvad vi vælger, om det bliver en bro eller en tunnel, så bliver det en af de største af sin art i verden. Stormflodstøtten blev lavet, for vi skal huske på, at der har været stormflod. Stregen viser, hvor højt vandet gik. Så vi havde faktisk stået under vand, hvis det havde været nu.